Altså, jeg er lidt en gadedreng også, ikke? Altså, vokset op i at videre stationsby. Men så vandt jeg kraftedet med en fucking robot, mand. Mit navn er Bezir Sikiri. Jeg er 32 år gammel, og jeg er skuespiller. Jeg må slet ikke kigge ind i kameraet normalt, men det skal jeg i det her, så det skal jeg lige vende mig til. Det må jeg ikke. Altså, det værste, du kan gøre som skuespiller, det er at kigge ind i kameraet. Og det skal jeg gøre lige nu, og det er rigtig ubehageligt på en måde, men altså, nu gør vi det bare jo. Jeg skal til at tabe mig 15 kilo til en stor rolle, jeg har lavet. Førhen har jeg ligesom skulle se stærk ud til noget, men her skal jeg se rigtig svag ud. Og det bliver både fedt, men også rigtig røvsygt. Det er ikke sjovt, men det er nødvendigt for det, jeg skal til at lave. Og ja, jeg var i byen i weekenden, fyrte den af. Det var ligesom min sidste nadver. Vi spiste og drak. Jamen, jeg tænker, de første fem, det bliver meget nemme. De sidder her. Han var jeg i byen med i weekenden. Her er godt, godt at se dig. Det her, jeg tror faktisk, jeg stadig har den der Brix til at komme ind. Jeg har ikke afleveret. Chivis mig. Edison Teatret, der startede med at lave teater, begyndte jeg at lave film i 2013 og 14. Så har jeg faktisk ikke lavet teater siden. Altså, det er virkelig mit hjem, det her sted. Nej. Senere hen, så søgte jeg så ind på skuespillerskolen og kom ind, og ja. Vi lavede sådan en workshop, hvor vi skulle lave alle mulige crazy ting. Så var der en, der kom ind og tegnede sig selv med en pølse. Der var en, der kom ind og havde regnjagt på, og hun tissede midt på gulvet og tænkte, fuck mand, det blev fredag, hvad skal jeg gøre, ikke? Og så lavede jeg faktisk en kæmpe lort i sådan en plastikboks. Det lyder så langt ude, ikke? Og det er det virkelig også. Men jeg tror mere, jeg vil sige, at det her, det er noget lort, ikke? Altså, det er ikke kunst for mig. Det var bare en god måde ligesom at sige, godt, det var det. Jamen, det var så langt ud, alt hvad der skete de der dage. Men det var rigtig godt for mig at gøre. Hvor er det nu, den er væk der? Altså, jeg har jo lige været i Amman og optage en film. Altså, jeg var der lidt over en måned, og det er bare svært. De kommer med fucking friskbagt brød lige ud af ovnen. Men i dag starter ægte. Du skal filme ned her. Så har vi et udgangspunkt, ikke? Det er lort. 3 måneder. Masser af tid. Jeg skal nok nå det. Jeg går virkelig meget op i at forberede mig, fordi at, det er med til at skabe en struktur, og så kan jeg ligesom arbejde frit i den struktur. Hvis jeg ikke er forberedt, så har jeg virkelig svært ved at arbejde. Shit, mand. Altså, allerede da jeg hørte om, at Fredløs skulle laves, der var jeg bare sådan, okay, shit, det her det bliver jeg nødt til at være med til at lave. Så jeg begyndte faktisk at skrive til produceren og til Laurits Flindsted, som skulle instruere serien. Så tog jeg til casting, og det gik heldigvis rigtig, rigtig godt. Der kommer og flår folk ud fra lejligheden. Jeg har ikke noget! Stå nu stille! Jeg blev nomineret til en Robert for min rolle som mor i Fredløs. Og altså, da de sagde mit navn, ikke? Jeg plejer at være meget sådan følelsesladet, men jeg blev bare sådan helt. Jeg rejste mig bare op, helt stille og roligt. Gik op og modtog min pris, kyssede min kone og du ved, dedikerede min pris til min søn. Det var meget, meget stort for mig at blive anerkendt. Så på vej ned fra scenen, så skal man ligesom over have taget billeder og sådan noget. Så tænkte jeg, jeg ringer lige til min far og fortæller det. Så var han sådan, det dumme svin, hvorfor har du ikke ringet til mig i 3 uger? Så var jeg sådan, nå, sorry far, men jeg har lige vundet en Robertpris, bare så du ved det. Pris? Hvor mange penge? Det er lige, jeg har ikke vundet nogen penge, jeg har vundet en fucking Robertpris. Ah, det er godt nok. Godt, okay. Jeg tror bare, du har vundet nogle penge og sådan noget, men tillykke, jeg er stolt af dig også. Ja, der er sådan noget med far og søn der og anerkendelse, men jeg har anerkendt mig selv. Det må være nok. Ja. Og min far synes også, jeg er rigtig sej. Det ved jeg. Der er ikke noget der. Der er rigtig mange seje mennesker, der træner her. Vinterberg træner her. Det er jo den, ikke? Og jeg er glad for den. Ja, det ved jeg ikke, om han vil have, at jeg skal se, men det gør han. Han har set Fredløs. Og så mødte jeg ham inde i omklædningsrummet en dag. Så begyndte han at rose Fredløs om min præstation og sådan noget. Går nøgne med, når de kigger, og man er selv sådan ved at skifte. Og det er bare sådan en, jeg hader. Eller det er jo dejligt at få ros, men det var bare en mærkelig setting. Er han en, du godt gad at arbejde sammen med? Ja, helt sikkert. Men jeg ved ikke, om det er upopulært at sige. Men jeg vil gerne finde min Vinterberg. Det drømmer jeg mere om. Jonas Risvig, eller... Men selvfølgelig, hvis han kom, og han havde en god idé til noget, så ville jeg elske at arbejde med ham.
I dag skal vi ind til Hyænefilm, hvor min bedste ven, han arbejder og ejer selskabet sammen med sin partner Daniel. Og jeg har det ret fint lige nu, fordi at vi skal ind og snakke om en film, som han har tilbudt mig at spille hovedrollen i. Nej. Det er slet ikke, fordi jeg er nervøs. Ej, hvad? Ej. Tak for sidst. Godt at se dig, mand. Nej, jeg tænker, jeg gider ikke sige så meget. Du skal jo bare læse det helt rent, og så... Ja. Det bliver rigtig godt. Fantastisk. Jeg har lige haft et år, hvor jeg ikke har arbejdet efter Fredløs. Jeg lovede mig selv, at jeg ikke vil lave ting, der gav mig ondt i maven. Det er rigtig hårdt, ikke at sige nej til penge og jobs og sådan noget. Men det har jeg gjort i et år. Og jeg fik også en søn, så jeg havde også brug for at bruge tid med ham. I hele det år, så nåede jeg virkelig at blive lidt deprimeret, faktisk. Altså, jeg begyndte også at tænke på at tage en læreruddannelse og sådan noget. Og det er jo også lidt skørt, når det er det her, jeg skal lave. Hej. Det er meget, meget spændende allerede. Vi ved jo ikke, om vi får støtte til den. Filminstituttet, det er en lang proces, men vi tror på det. Jeg tror rigtig meget på det. Jeg vil blive overrasket, hvis han ligesom ikke fik støtte til sin film. Men det er sindssygt godt. Jeg er meget, meget glad. Jeg har lovet mig selv nu, at jeg vil nyde, når jeg ikke arbejder. Så jeg arbejder stadig på det, jeg ligesom skal til efteråret, men jeg hygger mig også med min familie.